Så for satan. Yes. Det her, det er sang om knækbrød. Dagen hedder mandag, ugens hårdeste dag. Lektierne er mange, tiden den er knap. Tankerne er tunge, tager på mit sind. Leder efter lyset, men hvor skal jeg finde ind? Åbner stille døren, spisesalen den er tom. Kigger op på bordet, hvad er der mon i dag? Men der var knækbrød til servering, og det smagte ikke godt. Så et ordentligt lag af syltetøj, ellers så er det virkelig noget lort. Dagen den er over nu, vi går sultne i seng. Og brusen den er lukket nu, en lortedag igen. Dagen hedder tirsdag, den skulle have været god. Vågnet op i ro og mag, og jeg har fået et nyt par sko. Fri fra 8:15, Flemming overfaldet af en dør. Og jeg var fuld af energi, men nu er jeg løbet tør. For der var knækbrød til servering i dag, og det smagte ikke godt. Så et ordentligt lag af syltetøj, ellers så er det virkelig noget lort. Dagen den er over nu, vi går sultne i seng. Og brusen den er lukket nu, en lortedag igen. En lortedag igen. Sinds. Skal vi lige se den? Ja.